Hallo folkens, velkommen til. Jeg er Madde.dk, og i dag skal vi spille i vores Farming 17 Let's Play. Tror jeg egentlig, jeg prøvede at sige. Jeg prøvede at sige map-navnet, men det kan jeg så ikke huske. Nå, godt lavet. Ja. En masse er sket siden sidst. Jeg har omrokeret mikrofonen, så nu er lyden lidt bedre, forhåbentlig. Vi skal have spurgt tiden lidt frem. Jeg har fået hentet et, jeg har fået sparet lidt penge sammen, kan I se. Og så har jeg leaset et skærebord til at snitte majs med, eller høstmajs. Som I kan se, det er New Holland 5-rækker skærbord, eller 6-rækker skærbord. Fordi det standard 3 meters, du kan få, det her det er 4,5 meters, som dækker lige lidt ud over siden på majtaskeren. Fordi jeg kørte, jeg har lige skulle optage den her episode, jeg kørte i en time med det og fandt så ud af, at hele skærmen var bare sort. Det var kun lyd fra spillet og fra mig, og resten af skærmen var bare sort. Så jeg har måttet annullere mit gem, efter jeg havde spillet. Og optaget, nu kan jeg så heldigvis se op i hjørnet, at den optager skærmen med i det, at filstørrelsen den bare dykker og dykker og dykker. Og jeg fandt så ud af, at den kan tage tre rækker af det bitte skærbord. Og så den fjerde, den kører jeg over med hjulet, så det vil sige, hver fjerde række, den smadrer vi. Og det synes jeg altså ikke var særlig fedt. Så jeg leasede et større skærbord. Jeg har ikke købt det, jeg har leasede det, for jeg synes, det var noget dyrt, der skulle til at give så mange penge for et skærbord. Jeg ved ikke, at det ser tosset ud, men det er bare lige sådan, det bliver. Så det har jeg leasede, og det skal vi køre med, og jeg har fået Camtasia igen, så nu kan vi redigere videoer. Hvilket så vil sige, at vi kan nemlig lave timelapses nu. Så når jeg høster og sådan noget, så kommer jeg til at springe over og sætte lidt pæn musik ind under. I ved, spoler tiden frem. Altså, det kommer til at være lidt bedre. Så sådan bliver det. Og jeg ved, at vi skal spole tiden lidt frem, fordi når de modner majsen, så går dem her over i væk, stage 2, der kom olierædikkerne. Ikke olierædikker, hvad de hedder, søjbænder. Godt. Og den er indstillet, det er perfekt. Og jeg skruer den lige til spillet, fordi det er noget højt for mine ører. Godt. Så kører vi. Mikrofonen den står sådan lige ind i ansigtet på mig, så lyden den skulle være dejlig personal and up close. Og som sagt, det kommer til at være lidt mere gennemtænkt i min video nu. Der kommer lidt mere klipning indover, altså det kommer til at være lidt mere udført. Det ligner ikke bare noget, jeg lige har klasket sammen på en halv time, ligesom alle de andre videoer, selvom videoen er 45 minutter. Så der kommer til at være lidt mere overvejelser i videoerne nu, lidt flere tanker og sådan noget, og altså, det kommer til at være lidt mere gennemført. Så. Og heldigvis så behøver jeg ikke at rendere videoerne ud eller noget som helst. Jeg kan bare optage dem og smide dem direkte i Camtasia, og så kommer de ud. Der er dog en ulempe ved det. Tror jeg. En af de features, der er ved Camtasia, er, at jeg kommer ikke til at kunne rendere de her videoer ud i 60 fps. Mener jeg ikke. Hvis jeg kommer til at redigere for meget ud i dem og sætter skrift og sådan noget indover, så tror jeg ikke, jeg kan. Jeg er ikke sikker, men jeg mener ikke, jeg kan. Så det er, det bliver 30 fps videoer, stadigvæk 1080p. Så fuld HD. Men ingen 60 fps, så vidt jeg ved. Jeg skal prøve at se, hvad jeg kan gøre, men jeg er ikke sikker. Jeg tror, jeg kommer til at i hvert fald bruge en time på redigering. Og det bliver ikke kun sådan, I ved, spole tiden frem og sådan noget. Der bliver nok også lidt mere, lidt spolen rundt og lidt sjov ballade. Så det kommer ikke til at påvirke videoen forfærdelig meget, men jeg håber, at det er noget, folk vil tage godt imod. Altså, at der bliver redigeret i den, og at vi nogle gange kommer til at klippe lidt, måske nogle gange sætter lidt sjov musik ind under, eller et eller andet, sætter nogle lydeffekter ind, whatever. Altså sådan et eller andet, hvor det er... Det er underholdende, samtidig med, at det også er faktuelt og let's play-agtigt, som det altid har været. Fordi jeg har altid været den der lidt store modstander af, at der skulle komme alt for store ændringer på en kanal i forhold til video og sådan noget. Så jeg gør mit bedste for at bevare de gyldne ritualer i mine videoer, og så samtidig tilføje lidt spas og gag og gøjl. Så jeg håber, folk vil tage godt imod det. Det er sådan lidt, det er lidt planen, at det skal blive fast. Så ja, det er sådan ideen bag det hele. Og når vi har gjort den her, så kører vi direkte i gang med majsen, og jeg sætter en timelapse i gang, så jeg kan selv sidde og se lidt YouTube-videoer eller noget andet, imens der bliver optaget og sådan noget, så vi ligesom kommer i gang. Og så kommer der noget fedt musik og noget, og ja. Så det bliver underholdende, samtidig med at det ikke bliver for kedeligt. Og så er det også planen, jeg snart skal have sat i gang i en ny let's play. Jeg skal bare lige have udvalgt nogle spillere, noget jeg kan bruge.
Så. Og jeg håber ikke folk har noget imod, at jeg sætter en timelapse i gang med GPS mod, fordi jeg synes det kan godt blive lidt hov. Hvis lige har smidt den her, og så kører vi hen og får sat almindelig dæk på den her, eller brede dæk, så den kan komme ud og køre korn. Og så meget, og så fandt jeg egentlig ud af, at den ser rimelig fræk ud sort. Så vi sætter white tires på, standard tires er egentlig. Vil jeg egentlig have frontlæsser på? Nej. Har vi den jo. Se, er den ikke fræk. Men brede dæk på den, synes jeg, får den til at se sådan lidt afstumpet ud. Altså den ser lidt kort ud. Kort for hovedet. Måske ikke det fedeste, men what the hell. Og så vil jeg op og have fat i vognen. Jeg tror også, vi skal købe en frontvægt til den her, så når den skal køre med såmaskinen. Jeg kan mærke, at det trækker lidt dit bagtøj på den. Det kunne nok have været lidt sundt at hente en frontvægt til hende, men skal nok om det. Men nu prøver vi at lave en timelapse i den her episode, og så prøver vi at lave næste episode, hvor vi så høster, hvad hedder det, sojabønner. Så tænker jeg, at vi prøver at lave, i den her episode, der laver vi en timelapse. I næste episode, der laver vi et direkte cut, sådan at det hele ryger væk. Og så ser vi, hvad I foretrækker, og så vil jeg gerne høre jeres mening, så eventuelt lave en afstemning på Facebook eller et eller andet. Hvad I bedst kan lide at se, for jeg synes, det er også, det er i bund og grund, hvad I kan lide at se. Hvad I vil have ud af det her. Men igen, jeg sætter, det er der, og den kører langs. Gør den ikke det? Jo, den går. Så det burde lige passe, og så skifter vi derover, og så åbner vi for den der, og så kan vi godt lukke GPS-skærmen. Og så starter vi den her op, og så laver jeg en timelapse, og forventer at se jer igen efter pausen. Så, nyd den! If you feel,
Yeah.
Så folkens, så er vi tilbage. Vi er blevet færdige med at høste alt det majs her. Det gav det alligevel til halvanden vognfuld eller sådan noget. Helt fyldt. Og jeg tænker lige, vi får kørt valgtræen herned, fordi det er sådan set den, der skal tømme mig i tærskåren. Ja. Ja, det bliver til godt at vælge halvanden vognfuld. Og det gode er, at nu har vi en hel mark, der står med majsafgrøder på. Eller majsstubbe på. Og det giver sådan set lidt mulighed til, at jeg nu kan lave en video med GPS tutorial på. Og så kunne jeg eventuelt lave det, hvor jeg så pløjer og viser, hvordan pløjningen den foregår, fordi så kunne vi også pløje marken. Så man kunne starte med at optage GPS tutorialen, og derefter så lave en episode ud af at få pløjet den mark i små stykker. Og så bagefter. Så giver det lidt, fordi så kunne man måske pløje på rækker. Med valgtræen, og så derefter så. Og så ellers bare gå i gang med at lave en episode ud af det. Så det kunne jeg godt lige forestille mig, at jeg gør enten senere i dag eller i morgen. Fordi jeg vil nemlig til at stoppe episoden her, når vi engang har fået afleveret skærbordet tilbage. Vi har fået taget det andet skærbord på og kørt over til marken, så vi er klar til næste episode. Og så skal jeg lige have tømt den her vogn og køre valgtræen med over. Og så tænker jeg, at vi stopper episoden. Jeg ved godt, den bliver kortere, end den plejer at gøre. Men der er jo så også stor forskel på, at i dag har vi jo, som sagt, klippet rundt i det og lavet speed-ups og sådan noget, så det er lidt nyt for mig det her. Jeg skal lige have vurderet, hvordan og hvorledes det kommer til at foregå. Og jeg skal også have fundet noget musik, jeg kan sætte ind over alt det der, så det kommer til at tage lidt tid, men videoen kommer op i dag i hvert fald. Så ja, og faktisk så tror jeg godt, vi kan tillade os at sælge lidt alt det her majsværk. Hov, det er ikke den her. Jeg tror forresten også, at jeg tilføjer en mod, som gør, at svinepriserne og kvægpriser og forpriser ikke er så høje. For jeg synes, det er meget brutalt at skulle ind i det her. Jeg synes, det er hårdt at skulle. Altså, der er jo nok omkostninger ved de her dyr i forvejen. Jeg skal også have investeret i en ny maskineri. Jeg skal have fat i en vandvogn. Jeg skal have en kreaturvogn til at køre dem rundt med. Jeg skal have en strøger, halmstrøger. Og så skal jeg bruge en af traktoren op på gården, som både skal have en frontlæsser på og frontlæsserredskaber. Plus vi skal bruge en ballepresser, for vi skal have presset noget halm. Det kommer vi til at skue i næste episode. Er det der ikke godt nok? Soja? Jo, det er sojabønner. Godt. Men sådan kommer det til at foregå, og ja. Der er ikke så meget andet i det end det. Godt, så er vi over i majtærskeren igen. Den står bare og kører for fuld drøn. Så går vi lige hurtigt ind og
Leverer skærbordet tilbage, ja. Og så kører vi lige, folder vi lige den her sammen, så kører vi ned og henter skærbordet, så kører vi op og sætter den op ved sojabønderne. IT. Og så tænker jeg, at der bliver lavet en speedmontage i morgen, når vi skal have høstet sojabønder, og så laver jeg GPS-tutorialen derefter, fordi jeg vil helst ikke have nogen afgrøder, der ligesom kan visne imellem, mens jeg gør det her. Så jeg synes, det er bedre, at jeg ligesom får høstet det først, og så den derovre, den kan altid gro i mellemtiden. Den når jo ikke at visne, før jeg er færdig i hvert fald. Det er bare så, vi skal have den backup der. Vi skal ligesom være sikre på, at vi ikke misser noget her, for det er fandme vigtige penge, det her. Det går, hvor folk de tænker, ah, så vigtigt kan det lade gøre, men det er det fandme. Det er virkelig vigtigt at få alle penge med, hver en krone og øre. Og det er også derfor, det er vigtigt at genoverveje alle de der maskiner, du vil købe os noget. For det er ikke bare lige, køb maskinen, hov, så kommer du til at købe noget, du ikke skulle have brugt alligevel. Så sælger du lortet igen og får kun halv fortjeneste ind. Når du spiller på alt andet end easy, så er hver krone og øre så vigtigt. Det er helt vildt. Fordi det er ikke bare, det er ikke bare sådan, at du lige sætter dig til at optage 17 episoder i streg. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke fysisk nok plads på min harddisk til at kunne gøre det. Så det er vigtigt, at vi ligesom får genovervejet alle de køb og alt det der, vi får gjort, og hvor mange grise skal vi have, og hvor meget skal de bruge af foder og sådan noget, og der er mange ting, der skal tages højde for. Det er meget vigtigt. Så ledes jeg. Kim Mede, stod det godt, der lå på den energidrik der? Ellers så havde jeg det vel ledet energidrik over hele min tastatur. Nå! Jamen i hvert fald, tusind tak for det som medfolkning. Jeg håber, I har nydt den her episode. Jeg håber, at den har levet op til jeres forventninger, og jeg håber, det er noget, I vil se mere af, når der kommer de her speedmontages og alt det der. Og nu ved jeg godt, at jeg har sagt det over mange gange i en episode, men skin om det. I hvert fald, I skal have tusind tak for det som med. Jeg er Matte DK, signing off. Adieu!